svømmedykke og lystfisketest Djursland. Cirka en kilometer nord for Glatved Strandvej på østkysten ud til Kattegat den 22. april 2015. Lad os prøve at se, hvordan det er under vandet fra den her stenkyst. Øv, kan man sige. Jeg havde set frem til det her dyk. Det er sæsonens andet dyk, og en strand, jeg har kendt de sidste knap 60 år. Jeg ved, der er godt her, men mit udstyr drillede. En nyt dykkerudstyr, og stadigvæk for lidt bly. Og føles som om benene bliver skudt i vejret som en flyderprop, og jeg er lidt bekymret for, om jeg kan løse det med mere bly om bæltet. Manden i dykkerforretningen snakker om nogle ekstra tunge svømmefødder, som kan komme til at få sådan et problem her. Sådan nogle får jeg ikke lige. Så øv i forhold til den dejlige rutine sidste sommer gav med at dykke med noget let sommerudstyr, men det går jo ikke på den her årstid den 22. april. Med hensyn til, hvordan det var derude, jamen jeg ved, der er mange fisk herude. Jeg har ikke selv dykket lige netop på det sted, ned for båden ude i det fjerne og 100 meter op, fordi det er lige ned for parkeringsstedet. Og der er en strålende kyst den her vej opad, som egentlig altid har foretrukket, simpelthen ud fra devisen, at hvor der er mange mennesker, der er færre fisk, selvom der nu aldrig er mange mennesker her. Men altså, det bliver dybt hurtigt, rigtig hurtigt. Store sten i starten, tang på sten lidt længere ude. Og så meget mere så jeg ikke, altså jeg går ud fra, at det bliver til sand lidt længere ude, men sigten var simpelthen ikke god nok. Jeg har ikke så meget erfaring med de her forårsdykker, men jeg ved da, om sommeren plejer det at være mere klart, og min gamle teori, jeg ved ikke om den holder stik, er, at de alger, der gør vandet uklart, bliver spist op i løbet af sommeren, og efter vandet, det ender med at være rigtig klart om efteråret. Men et forårsdyk, der ikke bød på noget særligt at se, men en af de potentielt bedste strande på østkysten af Djursland ud mod Kattegat.